Var det det, din ven var faldet over? Ja. Han læser ikke bøger, men jeg ved ikke, hvorfor han læste den her. Men det er jo ikke det, jeg ved. Det er jo meget bredt, den her bog. Det er jo ikke litteraturinteresseret, der har beskæftiget sig med den. Det er det vidderligt, ikke? Nej. Ja, de har ikke fået så meget ud af den i hvert fald. Okay, det kan jeg lige læse op. Det er ikke så meget i forhold til, hvor lang en side er. Det kunne være fint bare at læse en side op, men det tager 20 minutter, tror jeg. Hun holder meget af klassisk musik med ens, jeg foretrækker jazz. Han flygtede fra fængslet sammen med en medfange. De blev ilde medfange. De fik en ilde medfart. Han har medfølt digterisk talent. Han har meget en medfølelse med de mennesker, han behandler. Han er et medfølende menneske. Trafikstoppet medførte store forsinkelser. De fulgte sad i medgang og modgang. Hun fik et helt møblement i medgift. Han medgav, at han havde taget fejl. Til rejsen medgik alle feriepengene. Og det var sådan lidt bare det. Men der er en lille historie om nogen, der blev skilt. De fulgte sad i medgang og modgang. Hun fik et helt møblement i medgift. Han medgav, at han havde taget fejl. Det var jo en bidrag tilværelse, der ikke var. Det var ikke rart, men man gjorde det i en god hensigt. Sådan er der nogle passager, der nogle gange kan danne en lille fortælling, eller hvad ved jeg. Men hvad man måske fik med, det var jo bare, at det jeg læste op, det kører på medbord, med ens, medfange, medfarne, medfart. Medfølt, medfølelse og sådan. Det er lige med det. Det er det, der strukturerer det, som normalt ikke lige hænger sammen i